Tom Kristensen, onsdag aften, der led i det, man godt kunne se som et frygteligt setback. I fik totalt smadret jeres bil. Heldigvis skete der ikke så forfærdeligt meget med køreren. Overfladisk skrammer, men han kommer dog ikke ud at køre Le Mans her i år. Hvordan ser dit 24 timers Le Mans ud her i 2014? Jamen, der er selvfølgelig det er nye forudsætninger, absolut. Og Loik er okay, han er hjemme nu, og bliver lige kommet hjem til familien nu. Han blev far for anden gang for 14 dage siden. Så der er egentlig mange sammenligninger med min ulykke også, tilbage i 2007 rent faktisk. Men løbet ser, udgangspunktet er noget anderledes, men vi har et fantastisk team, som har bygget en anden racer op af et reserve-chassis, og vi har fået lov godkendelse til at starte med det chassis. Vi lavede en funktionstest, en rollout med bilen i går under qualifying, og fik alle 3 kører kvalificeret. Nu med Marc Genéon som den bedste løsning, vi kan få på det her i den her situation. Og han var rimelig tilpas i bilen, men det er klart, at de omgange, vi giver ham, det gør, at Lukas og jeg stort set ikke har kørt andet end 6 omgange. Så det er ikke meget, at vi starter eller går ind til løbet med. Så forudsætningerne er, at vi nu absolut er en outsider. Men vi sidder i en Audi, og vi har et godt team bag ved os, og vi har et langt løb foran os, og vi har lovet hinanden at være positive. Så lad os se på den måde, så ved man, at alting kan ske under Le Mans, så det er bare vigtigt hele tiden at være vedholdende og være koncentreret og konsekvent. Når man bygger sådan en bil op fra bunden af, har man så ikke inde i sig selv en eller anden tanke om, hvad nu hvis de ikke har fået det sat ordentligt sammen, hvis man skal sige det på den måde? Vi kører selvfølgelig i den i går, og det er klart, at enhver racer, selv med relativt samme setup, har sit eget liv og sin egen ting, der skal... Og det er det mest komplicerede racerbil, jeg nogensinde har kørt. Det er meget kompleks med hybridteknologien og alle andre ting, der skal fungere om i det her nye energi. Man har et fuel flow meter. Vi skiftede 3 af dem i går for at få det til at fungere optimalt og så videre, så videre. Så det er sådan små ting, nuancer, der gør en stor helhed på, kan man sige, omgangstider, dækslid og også brændstofforbrug. Og alle de ting, det er klart, at det var vi relativt klar med, kan man sige, version 1 af vores bil dagen før. Så vi er absolut meget, meget bagefter, hvis du ser det på den måde. Men omvendt positiv, og vi omsætter noget af den erfaring i går til warm-up'en, og